Vil du anmelde en forbrydelse til politiet? Alt efter hvilken forbrydelse der er tale om, skal du anmelde den enten via telefonen på 114, skriftligt via e-mail, brev eller på politi.dk. Husk, at hvis du står i en livstruende situation, hvor du har brug for akut hjælp, skal du altid ringe 112. Hvis du har været udsat for personfarlig kriminalitet som vold eller seksuelt overgreb, skal du anmelde det direkte på politistationen. Ring 114, så hjælper vi dig videre. Har du været udsat for bedrageri eller tyveri på nettet, skal du anmelde det på politi.dk. Uanset hvad og hvordan du har anmeldt, vil der nu blive oprettet en sag, hvis det vurderes, at der er begået en forbrydelse. Hvis du har været udsat for indbrud, hvor der kan være spor på gerningsstedet, og vidner, der skal afhøres, kan politiet vurdere, at der skal sendes en patruljevogn. Der kan gå noget tid, før vi er fremme, men vi bestræber os på at komme så hurtigt som muligt. Er der tale om en forbrydelse, der ikke kræver, at vi kommer forbi, for eksempel mindre tyveri, vejleder vi dig telefonisk om det videre forløb. Efter du har anmeldt, skriver vi en rapport, og du modtager en kvittering, hvor du kan læse, hvad der herefter sker i sagen. Læs mere på politi.dk-anmeld.